Hjertelig velkommen til åbningen af 10.000 timer. Det tager meget tid og meget træning at få udviklet et talent. Og nogen går så langt som til at sige, at der findes slet ikke noget naturtalent. Det kan alle. Alle har noget, som kan udvikles og blive til et talent. "10.000 timer" er en helt speciel udstilling, fordi at man her kan spore kunstneres børnetegninger op til deres kunstneriske praksis i dag. Men det vi også kan, det er, at vi kan også spejle vores egne børnetegninger, og på den måde også få en idé om, hvad skal der egentlig til for at blive kunstner. Vi lever i en kultur, hvor vi tror, at talent det er noget, man er født med. Det er en arv, vi har fra romantikken. Det er i virkeligheden H.C. Andersens skyld. Han har et eventyr, hvor han fortæller, hvor moralen er, at det gør ikke noget, at man er vokset op i en andegård, hvis bare man har ligget i et svaneæg. Altså, at det er det, man er født med, som er det særlige, og som bagefter bare skal folde sig ud. I dag ved vi, at det er fuldstændig afgørende, hvad det er for en andegård, man er vokset op i, og hvad man har gjort ved sig selv, og hvad andre har haft mulighed for at gøre ved en. Jeg tegner til jeg segner. Jeg elsker at tegne, og jeg har altid gjort det. At tegne er at stille sig i relation til et sted, hvorfra der kan opstå noget nyt. Det er telefonskitser. Jamen, jeg tænker, at tegning det er noget af det hurtigste, man kan gøre. Det er meget sådan hurtig bevægelse ned på papiret, og du ser en bevægelse, der kan aflæse det med det sammen og få en eller anden form for et svar. Man ligesom ophører med at være, og så ligesom bare er sin hånd, der fører. Altså, så ja, det er det. Det spørgsmål, vi stiller os selv, det er så, jamen, har vores kunstnere så tegnet i 10.000 timer for at blive til de dygtige kunstnere, vi kender i dag? Det vi ved om at udvikle sig til allerhøjeste niveau, det er, at det først og fremmest er et spørgsmål om at øve sig, og at øve sig på en ganske særlig måde. Mange af os har øvet os længe, men på den forkerte måde. Jeg fik en guitar 10 år før Thomas Helmig fik sin. Men jeg fik ikke ret meget ud af det 10 års forspring, fordi jeg bare chattede lidt løst på min guitar. Det vi ved i dag, det er, at man skal øve sig på en ganske bestemt måde. For det første skal man øve sig i timevis, sammenhængende timevis, hver dag. Dag efter dag, uge efter uge, måned efter måned, også i weekenderne. De 10.000 timer, som er blevet berømt fra Malcolm Gladwells bog om at få succes, er 2,5 times koncentreret øvning hver dag i 10 år, før man ligesom kan regne med at have en grundekspertise i noget som helst. Så det er første ting, at man skal øve sig meget. Det er interessant at se, om der er en udvikling, og man kan se noget af den modne kunstner allerede i børnetegningen. Og grunden til, at det skal være lige præcis nu, er, at der er en stor diskussion omkring talent, og masser af populærvidenskabelige bøger om talent. Og det, der går igen i alt talentlitteraturen, det er, at man skal bruge 10.000 timer på at øve sig for at udvikle talent. Anden del af den trebenede strategi for at blive virtuosdygtig, det er, at man skal være ægte ambitiøs. At man skal virkelig ville bidrage med noget i det fag og det domæne, man ønsker at udfolde sig i. Det nytter ikke noget at komme dinglende lidt halvsent til træningen. Man skal komme til alle træningerne, både torsdag og fredag og lørdag, og gå til den til kampene i weekenden. Man skal virkelig
gå til den og have en oplevelse af, at man har noget at byde på. Også selvom der er modgang, og der kan være modgang i årevis. Og når de så kommer op i ungdomsskoleårene, så sker der et skift, fordi der er der så nogen, der møder nogle lærere eller nogle andre unge, som så kan udvikle dem i forhold til, hvad er det kunstneriske felt for noget? Pludselig hører de om surrealisme, om impressionisme, de kommer måske på museum, de kommer ud og opleve nogle ting, som åbner deres øjne for, at det her det er faktisk et felt, der er andre, der har været i, som har udtrykt sig. Og i den her proces, der bliver de også opmærksomme på en tredje ting, der er deres egen udtrykskraft. Man kan næsten sige, hvad er det, jeg har i klemme? Hvad er det, jeg vil sige til verden? Hvad er det, jeg ønsker at omsætte fra mig igennem lærredet, eller papiret, eller leret til omverdenen, så jeg kan transformere mit personlige udsagn fra bare at være et, jeg selv har, til at være noget, der også berører andre. Den tredje del er, at det her, det kan man ikke finde ud af selv. Det at blive meget, meget, meget dygtig, og det med at slide med tingene, det er fuld af frustrationer, og det er fuld af modstand. Og det skal man have hjælp til. Der er ingen, der bliver virtuos dygtige, uden at have haft fantastiske lærere og haft fantastiske kammerater. Så den andegård, man er vokset op i, den er helt afgørende. Hvis man kan have et fantastisk potentiale for hvad som helst, hvis man er omgivet med dårlige lærere og med kammerater, der mobber, og med forældre, som ikke synes, at det at tegne, eller det at spille musik, eller det at spille computerspil er noget særligt, så skal man ikke regne med at kunne få forløst sit potentiale. Du danser måske på papiret. Du kaster måske på papiret. Du arbejder med frosten. Du arbejder med dyreindvold. Du arbejder med vækster. Og du arbejder med alle de ting, som du kan tage og lave tegn med. I hele det lange stræk, som går fra barnets lystfulde legen og tegning, det her private rum, op igennem en folkeskoletid, hvor de måske møder nogle mennesker, der kan udfordre dem, til en ungdomstid, hvor de så også får åbnet hele diskursen, hele feltet op. Der sker der så en transformation fra, at tegningen det er bare et mål i sig selv, et lystfuldt rum, til at det også bliver noget, de bliver mere bevidste om, som kan blive et mål for deres liv. Og den bevidstgørelse, der modnes de også, og bliver så dygtige nok til for eksempel at komme på en kunstnerisk uddannelse, eller til at simpelthen entrere kunstscenen. For det første skal vi jo slå myten om, at talent er medfødt ihjel. Vi har en arv fra romantikken, som vi bærer rundt på os alle sammen. Vi tror, at hvis det er lidt svært for os at skrive, eller at male, eller at spille fodbold, så er det nok, fordi vi ikke har anlæg til det. Den myte er vi nødt til at slå ihjel. Der er masser af eksempler på folk, som har været længe om at få forløst deres potentiale og blive store talenter. Ikke fordi de manglede talentet, men fordi det var særligt. Karen Blixen debuterer først som 50-årig. Det gjorde Mark Twain i øvrigt også. Alfred Hitchcock begynder først at lave rigtig gode film, da han er fyldt 60. Jeg var vild med at trampe store billeder i sne om vinteren, og brugte timer på det sammen med mine søskende, hvor vi indrettede landsbyer og huse og værelser og alt ved at trampe rundt møjsommeligt i den der friske sne. Det var egentlig en tegning. Altså, det var det ikke for os dengang, men det kan jeg se nu, det var det, vi gjorde. Ikke? Som barn bliver du vred over den måde, du tegner på, fordi du kan tegne rigtigt nok. Det ligner ikke fotografi, det er aldrig præcis nok. Og du tegner for at blive accepteret, for at få ros af forældre og alle mulige lærere og sådan noget der. Så for eksempel, hvis jeg holdt op, jeg tror ikke, jeg har tegnet i 15 år, efter jeg har tegnet sådan fuldstændig manisk i mange år. Det er jo fantastisk, at vi har alle de digitale muligheder, og det er et spændende felt. Og det er da helt sikkert, at der er færre børn, der tegner i dag. Der kommer noget fysisk, som man ikke vidste ville være der, og så kan man sige, se, her er det. Det vil man ikke kunne gøre med en digital tegning. Og det der urene, der kan ligge i det analoge, altså når vi kommer til at tale om et tegnet billede, for eksempel, det er en illustration, at det
Jamen, det taler til os på en anden måde, end noget, der er fuldstændig sådan, man kan sige, renset. Man kan sidde og tælle i telefonen, og så kan man lave nogle tegninger, og så kan man kigge på det bagefter og sige, hvad var det egentlig, jeg lavede der? Så det var sgu da egentlig meget sjovt. Og så kan man måske bruge det til noget. Jeg har altid tegnet, og det, der måske adskilte mig fra så mange andre børn, var jeg ikke stoppet. Da jeg var 9, flyttede jeg med min mor til Vestjylland, og det blev sådan lidt stille i mit liv, og det gjorde jeg fortsat med at tegne. Og jeg tror egentlig, det er det, der er forskellen. Det er der, de fleste børn stopper. Tegning betyder en direkte oversættelse af en tanke. Det betyder også en tryg tilstand at være i, fordi den er så velkendt for mig efterhånden. Kunsten, jeg starter det som noget, der bliver lagt op, en slags riggen til på en eller anden måde. Og så pludselig, så er der altså ligesom et skelet at tage fat i. Så kan man jo spørge sig selv, kunne man allerede se, at de var kunstnere som børn, de her kunstnere? Altså var de allerede sprunget ud som kunstnere? Og der kan man sige til det, at nej, det kan man faktisk ikke. Man kan godt i udstillingen spore måske en lille streg, eller en farveholdning, eller en indgang til at arbejde med tegningen, kan måske godt spore deres værk, men vi kan egentlig ikke se, at de er kunstnere allerede der. I skolen tror vi, at det er dem, som er hurtigere end deres jævnaldrende. Dem, som kan klare tingene på egen hånd, og ikke skal have dem forklaret igen og igen, som er de talentfulde. Det er fuldstændig forkert. Det er bare nogen, der har det sådan. Hele vores uddannelsessystem trænger til at få en bombe ind i sig, og blive fuldstændig restruktureret, sådan at de helt elementære ting for talentudvikling bliver en del af uddannelsessystemet, som for eksempel, at man får mulighed for at koncentrere sig i timevis sammenhængende hver dag i det, man gerne vil blive ekstraordinært dygtig til. Der er ingen evidens i talentforskningen for, at 45 minutter her og 45 minutter der er måden, man bliver ekstraordinært dygtig på. Ingen evidens. Min tegning. Fred. Vesterhav. Send.